Jeg vil bede dig om at spille Chopins sidstmål vals. Hvad siger du til det? Ja, den har jeg jo ikke spillet i flere år. Den er, jeg har hørt dig spille. Du spiller den jo så glimrende. Ja, men jeg har jo ikke, jeg har jo ikke tid til at, til at øve mig på det. Det er den her, der... Ja, det vil jeg godt. Vi har 5 minutter til publikum kommer ind. Nå, jeg vil prøve. Giv den en chance. Ja, jeg vil prøve. Okay. Ja, hvad det... Det er let nok. Så kommer det her. Ja, hvad er det? Her er der nej. Gud, vi skal... Nej, det må de passe meget på, for en del. Tre minutter borger. Tre minutter? Ja, det... Nej. Tre minutter. Ja, jeg har kun 3 minutter. Kan I skynde lidt med det der? Ja. Må jeg få lov at låne den her? Jo, jeg vidste. Ja. Ja, det er fint. Ja, de spiller klaver, hører jeg. Ja, det hører jeg. Der må være noget med handsken der.